Hej, det er Mads Bo her. Er du kørt træt i jordbær banan smoothie, så se med i den her video, hvor jeg vil give mit bud på en meget simpel, velsmagende og grøn smoothie. Opskriften smager fantastisk, og det er min erfaring, at den rent smagsmæssigt falder i god jord hos de fleste. Frugter og grøntsager, det er vitterligt komprimeret sollys, og når vi drikker de her planter i form af juice og smoothies, så pumper vi flydende livskraft direkte ind i årene. I den her opskrift kører jeg efter et forhold, der hedder 50-50, 50% frugt og 50% grøntsager. Og det vi skal have ned i maskinen, det er en god blanding af nogle frosne ingredienser og nogle friske ingredienser. Og generelt så vil jeg altid anbefale at komme de friske ingredienser i bunden, således at kniven har noget at få ved. Så nu smider jeg en banan derned, kommer en lime derned, som er skrællet. Vi skal også have noget frisk spinat derned. Og der kunne man altså også godt have brugt frossen spinat, men det vi skal være opmærksom på, det er ikke at bruge store mængder spinat hver dag, fordi det over længere tid kan være problematisk og blandt andet føre til sådan noget som nyresten. Så husk at variere, og jeg vil sige optimalt set, så bruger vi babyspinat, som har et markant lavere indhold af oktalsyre end det store spinat. Så skal vi have noget broccoli derned, cirka en håndfuld frosset broccoli. Vi skal have en håndfuld mango derned. Så vi har muligheden for en lækker kold smoothie her også, ellers så vil jeg jo altid anbefale at putte et par isterninger hernede. Så kommer vi noget greens hernede, og det er jo sådan et produkt, der består af en god blanding af alt det sundeste fra under og over havoverfladen. Cirka en teske, og så skal vi have 3 dl plantemælk dernede, det kan man lave selv. I dag vælger jeg den lette løsning. 3 dl havremælk kommer jeg hernede. Sådan der. Og så er vi faktisk klar til at køre en tur med blenderen, og på den blender, jeg står med her, der er der faktisk et smoothie program, og den har jeg tænkt mig at benytte mig af i dag. Kør den herover, så ved den, at den skal køre de der 50 sekunder. Bruger tamperen lige til at hjælpe blenderen i gang, hvis det bliver nødvendigt, og ellers så stopper den selv igen her på den anden side. Og så har vi en lækker, grøn smoothie her, og så er der vist ikke så meget andet end at bare kaste sig over. Den har en fin balance mellem det sure og det søde, og igen, betragtelige mængder grøntsager. Så skål derude. Hvis du vil være sikker på at få min sidste nye video, så abonner her på kanalen og tryk på klokken.